Nu filmer jeg. Wow. Jeg kører lige forvejen. Hvad fanden har du gang i, Martin? Er der huller? Nej, der er ikke huller. Skal jeg starte, så hold i den her, så starter jeg lige med at køre det fladt. Ja, du. Filmer vi stadigvæk? Ja, vi filmer. Åh, for helvede, mand. Lugte rapsmark. Kør det lige fladt, mand, fordi der er sådan en hård kant. Jeg kan ikke komme op med mine tohjuler. Jeg tror, jeg skal bare begynde at spænde. Der kommer. Så håber jeg. Thomas, skal vi prøve at se, om jeg kan komme op nu? Sluk lortet, mand, det larmer. Det burde du i hvert fald. Nu burde du sgu have kørt det der lidt fladt. Nå. Hvem har vi så, der holder her? Ja, undskyld mig, mand. Jeg kan ikke nok gas. Jeg kan ikke komme ned. Så lige. Er den i anden eller første? Første, tror jeg. Bare start den, og så hurtigt op igen. Det er fordi, du prøver bare at køre, og så lige stille gas op, sådan ligesom du kan stejle. Martin!
skal prøve her, lige herhen, der kan du køre op. Der er helt fladt. Helt fladt. Jeg prøver bare lige stille at køre herhen, og så gik den vej. Skal vi ikke bare lige gå derhen? Jo. Nej, så må vi lige prøve sådan ned på marken. Lincoln. I don't know. Jeg tager lige hurtigt min hjelm af. Det gør jeg fremover, mand. Yeah, Jeg er sikkert mega i. Hattehår. Nu sidder min hjelm lige sådan lidt. Så fangen er lidt. Så lidt an. Men jeg er kold. Ej, det er trist det der. Hvad så? Så har jeg hørt den her. Nu faldt min brilleglas ud. Træls. Så kan vi så se smarte Thomas mistede næsten sit brilleglas. Og nu prøver han at sætte det på, og det går faktisk meget godt. Heldigvis. Tryk. Sådan der. Voila, mig. Buja. Hej Thomas. Thomas, tager du den ikke igen? Jeg gider ikke tage den. Shit, der var en tidsel eller sådan Ja, den er jakke. shit. Lige her. Ikke her, men her. Så kan vi køre ind der, så kan vi køre herovre. Her på den. Ja. Kan du bare køre? Ja, det er det. Der kan du bare køre op og ned. Ved du, hvad vi gjorde? Vi kørte Prøv lige at tage den her slip på. Ej, okay. Jamen, så skal jeg lige vide en ting. Mig og Tisen, han er den her cykelsti. Så rundt om de træer, der er derhenne. Ja? Hvad? Du pisser, okay, det er i orden. Han er den cykelsti, og vi kørte, så har vi fået politiet efter os, men vi rykkede fra dem. Jeg var på vej til at rulle vinduet ned, og så sagde det bare, Thomas pisser. Nej, det gjorde det ikke. Vi kørte frem, og så kørte vi ind på marken, og så kørte vi bare væk. Så, og det var den her mark, vi kørte ind på. Og for satan, jeg har været ved at vælte, mand. Det er svært. Ja, var det dejligt, Thomas. Satan. Du bløder på et ben. Ja. Det der, hvor jeg rammer motoren. Jeg tror, du er en pige. Det er i hvert fald noget en pige. Hvis personen ikke kører ind i rundkørslen, skal vi så skynde os at køre efter den. Så jeg er ked af, at vi stopper lige videoen.